Hej og velkommen til Økonomichefen. Jeg er hjemme og besøger Daniel fra Daniels Pengetips. Og i den her video, der vil vi reagere på vores ven Usmans video, hvor han bruger 150.000 kroner på en enkelt dag i Dubai. Vi kommer til at se lidt af hans liv, lidt af hvor han bor og lidt af hvad han laver. Og så kommer vi til at finde ud af, hvad han bruger de her 150.000 på. Daniel og jeg, vi forsøger, inden han gør det, at gætte på, hvilke aktier vi tror, han vil købe. Og du kan så se, om vi får ret i det, og hvem der får ret i flest ting. Ja. Det er altså mange penge. 150.000 kroner på en dag i nogle forskellige aktier. Og udover det, så ser vi selvfølgelig også nogle af de mange lækre biler nede i Dubai. Det må vi ikke glemme. De er nogle lidt andre slags biler, end dem man er vant til her. Husk, at der også er en video på Daniels kanal, hvor vi reagerer på en video, hvor Usman han fortæller, hvordan han blev multimillionær i en alder af kun 32 år. Så giv videoen her et like, hvis den er underholdende. Smut ind på Daniels kanal og giv et like til den anden video også. Og så lad os bare komme i gang. Hej, så er vi tilbage inde på Usmans kanal, hvor vi lige har reageret på hans video om, hvordan han blev multimillionær. Og det vi skal nu, det er, at vi skal se en anden video. Og det er, at vi skal se den her, hvor han bruger 150.000 kroner. Og jeg er lidt spændt på at se, hvad det er, han bruger 150.000 kroner på. Har du nogle bud? Altså, mit bedste bud er jo aktier. Men du havde et andet bud. Jeg havde et andet bud, som vi så på i den anden video, som der nok er linket her under i kommentarfeltet, hvor vi netop så, hvordan han blev multimillionær. Og der var altså rigtig mange ting og gode tips, man kunne lære den video, så anbefaler helt sikkert at se den, hvis man ikke har set den. Men lad os prøve at se, om vi kan se, hvad han bruger 150.000 kroner på. Er det et værelse på Burj Al Arab, eller er det nogle aktier? I ved i hvert fald godt, hvad der vil være den bedste investering. Hej alle sammen, jeg håber, I har det rigtig godt. I dag der bliver det en lidt anderledes video, end dem, jeg har lavet her på det sidste. For i dag vil jeg nemlig bruge 150.000 kroner i den her video. Og det vil sige, i løbet af den her video, så kommer jeg til at bruge 150.000 kroner. Og det, jeg skal bruge pengene på, er nemlig, at jeg skal investere dem i nogle aktier. Så i løbet af den her video vil jeg investere 150.000 danske kroner i aktiemarkedet. Det synes jeg faktisk er en super fed præmis, det her med. Hej og velkommen til. I den her video vil jeg bruge 150.000 kroner. Ja. Det er super engaging. Det er det faktisk. Han kunne sagtens bare sidde derhjemme og investere 150.000, jeg gætter på, at han gør det tit, men at lave en video ud af det. Sådan i den her video, i løbet af videoen, bruger han 150.000, så spændende. Køber han aktierne for Porsche nede her i Dubai Marina, eller hvor han sidder henne, eller hvad? Og hvad for nogle aktier køber han? Ja, det må vi se, hvad han køber. Det er første gang, jeg ser ham være ude af lejligheden. Ja. Det var egentlig meningen, at jeg ville filme den her video derhjemme i mit YouTube-rum, men jeg kan ikke rigtig gøre det i dag, fordi jeg har en masse møder, jeg skal nå, og så har jeg en ret stor mulig kunde, som jeg også skal møde med til det her online markedsføring, jeg laver, og jeg regner med, at jeg lukker ham. Så jeg kan ikke nå at lave den her video, hvis jeg filmer den derhjemme, så i dag så tog jeg mit lille vlogging-kamera med, og så tænkte jeg, at jeg vil lave en vlog, hvor jeg gør det i stedet for. Og så kan jeg også få lov til at vise jer, hvad jeg laver på sådan en typisk dag. Det er ikke typisk, at jeg har så mange møder på en dag, men det har jeg nogle gange. Og på de dage, der plejer jeg selvfølgelig ikke rigtig at lave YouTube, men jeg tænkte, at jeg bare tager kameraet med, og så får gjort det alligevel. Jeg har lige været forbi frisøren lige at få rettet mit hår, og det er derfor, jeg har nogle små hår rundt omkring i ansigtet, så se lige bort fra det. Jeg kan ikke nå at gå hjem og gå i bad. Jeg skal jo som sagt investere 150.000 kroner i dag, og lad os starte med at købe aktier for de første 50.000 kroner. Det er jo så smart i dag, at man bare kan gøre sådan noget her fra sin telefon, så jeg logger lige ind på Nordnet, og så investerer jeg 50.000 til at starte med. Den første aktie, han køber, så han køber for 50.000. Kender du til sådan hans investeringer, hvad han investerer i? Nej, overhovedet ikke. Nej. Jeg ved kun, at han har mange aktier, og så har han lidt mindre krypto. Altså, hvis vi skal vi prøve at gætte på, hvad for nogle aktier han køber? Hvis vi skal gætte på sådan for eksempel 3 hver. Okay, det kan vi godt. Nu, jeg er jo lidt biased, fordi jeg har set en del af det, jeg har set før, hvad han har investeret i. Så okay. Måske du skal starte, så jeg ikke påvirker dig. Du sagde før i den anden video, at han havde Tesla-aktier. Det er det eneste, jeg ved. Så, men spørgsmålet er så, om han kunne finde på at købe flere af dem. Jeg tror, han køber Square-aktier. Mm. Og så tror jeg, han køber Apple-aktier. Ja, godt ved. Og så tror jeg, han køber... Jeg tror, han er sådan en... Han er sådan en, der investerer rigtig fornuftigt og rigtig bredt diversificeret. Så når han skal gøre sådan en action-video her, så tror jeg, han gør lidt det modsatte. Jeg tror simpelthen ikke, han... bare køber indeksfonde her. Mm. Her tror jeg, han køber enkelte aktier. Fordi han sidder i sådan en stor bil, og han er ude på farten. Så den tredje. Men
Men måske for at dække mig ind, så siger jeg, at jeg tror, han køber S&P 500 for de sidste 50. Okay, så Square og Square, Apple og S&P 500. Det er en god bud. Jeg tror faktisk, du i hvert fald godt kunne ramme 2 ud af 3. Kan du forestille mig? Jamen, jeg tror, at Usman, han investerer i... jeg tror, han investerer i faktisk flere end 3 aktier for de 150.000, først og fremmest. Det tror jeg. Men de 3, jeg tror, han i hvert fald vil investere i, der gætter jeg på... jeg tror også, han køber noget ETF. Men køber han S&P 500, eller hvad for nogen køber han? Jeg gætter på, at han køber... For at jeg kan sige det samme som dig, så tror jeg, han køber noget fond, så jeg tror måske, han køber sådan et teknologiindeks. Så må vi se, hvad det er for et bestemt. Det ved jeg ikke lige. Jeg tror også, han køber Tesla-aktier, og så tror jeg, han køber Facebook-Meta. Spændende. Jeg ved ikke lige, hvad det hed på det her tidspunkt, han optog videoen. Ja, han vil købe i dag. Den er meget bred. Jeg ved ikke, om det er muligt at se det her, men porteføljen er på 3,3 millioner kroner. Og lige nu, der har jeg 250.000 kroner, som jeg kan investere. Jeg vil ikke investere alle 250.000 kroner i dag. I dag, der nøjes vi bare med at investere 150.000 kroner. Og den første aktie, jeg vil købe i dag, det er en aktie, eller det er en ETF, der hedder iShares Core SP500. Det er en, jeg køber ret tit, og det er en ETF. Hvis det er, du gerne vil vide mere om, hvad det her egentlig er, så har jeg et helt kursus, hvor jeg forklarer det her. Så jeg kommer ikke til at gå så meget i detaljer i den her video med de forskellige ting, jeg køber. Jeg fortæller det måske lige kort. Det er en ETF, altså en form for en udenlandsk investeringsforening, som har en masse aktier i. Den hedder jo iShares Core SP500, og det betyder bare, at det er 500 af de største amerikanske virksomheder, der ligger i den her. Så når jeg køber mig ind i den, så kommer jeg til at eje en lille bitte andel af 500 af de største virksomheder i USA, blandt andet Tesla, Apple osv. Og til at starte med, der køber jeg for 50.000 i den, det vil sige, det er ca. 6.500 euro, jeg køber for. Så lad os lige gøre det. Jeg ved ikke, om... Der skal han både Tesla og Apple, så det får han faktisk igennem. Så ja, okay. Apple udgør faktisk næsten 7% af S&P 500, og Tesla er også 3%. Ja. Så det kan godt være... En tredjedel af Apple. Men derfor kan det jo stadigvæk godt være, at han køber mere af en af de to. En rigtig god pointe, især til jer, der ser med, som måske er nye til aktier. Den første fond, han køber, det er altså 500 forskellige aktier fra eller USA alle sammen, hvor både Apple og Tesla og mange andre, du kender, de er altså med her. Jeg ser det her på min skærm, men jeg køber 16 styks til den her pris, og der går vi lige ind og siger køb. Og så spørger den så, om jeg lige vil bekræfte det. Og det gør jeg så. Din ordre er placeret, står der så nu. Den er i markedet nu, og den bliver også gennemført lige om lidt. Og så er ordren blevet gennemført. Det var de første 50.000, som er investeret nu. De næste 50.000, dem udvælger jeg ikke selv. I stedet så vil jeg dele inde på Instagram, at jeg skal investere 50.000. Og så vil jeg faktisk spørge jer, der følger mig derinde, hvad jeg skal investere i. Jeg vil selvfølgelig give jer to valgmuligheder, fordi jeg vil gerne have, at det er en fornuftig investering stadig. Men jeg deler det lige på Instagram, og så kan I vælge en af de to, I synes, jeg skal investere i. Så med Altså, jeg har jo gjort præcis det der, bare med 10.000 kroner i stedet for 50.000 kroner. Mm. Men jeg satte altså ikke nogen limit. Det var alle aktier. Så det var ikke følgende, der bestemte præcis? Præcis hvilken aktie. Okay. Så der var ikke valgmuligheder. Det var bare, jeg tror, at den eneste constraint, der var, det var, at det skulle være på en reguleret børs. Mm. Ellers så kunne det sådan set være alle aktier. Og det blev så NIO-aktien. Mm. Til de næste 50.000, der får I lige lov til at være med til at bestemme lidt. Jeg er lige i gang med at lave en vlog til YouTube, hvor jeg investerer 150.000 kroner. Nu skal jeg til at investere 50.000 af dem, så I skal hjælpe mig med at vælge, hvilken en af dem, jeg skal investere i. Der er 2 aktier her. Vælg den, du synes der er bedst. Den ene, jeg overvejer at købe, er igen en ETF'er, og den hedder iShares Core MSCI World. Og den anden, jeg overvejer at købe, er også en ETF, den hedder iShares Automation Robotics. Så er den del, jeg glæder mig til at se, hvad svaret bliver. Og nu så er det afsted til mit første møde. Jeg har sørget for, at de møder, jeg skal have i dag, ligger sådan i god afstand fra det her område, så jeg behøver ikke hele tiden at køre frem og tilbage. Der er rigtig meget trafik. Jeg burde kunne nå alle møderne i dag, og så stadig nå hjem og træne. Det håber jeg i hvert fald, jeg kan nå, ellers må jeg springe træning over. Men afsted til mødet, nu er jeg allerede ved at være forsinket. Jeg tror, at det bliver den der Information Robotics. Ja, det tror jeg også, fordi følgerne, de tager det der sådan er eksotisk eller lidt mere spændende, hvor MSC World, super fornuftig investering, uden at, hvis jeg bare skulle anbefale en eller anden aktie, så er det selvfølgelig, om det er en dansk eller udenlandsk, men så giver rigtig god mening bare at have en masse i globale aktier. Mm. Men jeg tror også, følgerne, de vælger Automation and Robotics. Fordi MSC World følger hele verdensøkonomien, altså alle aktiemarkeder. Så den er helt sikkert det mest bredt diversificeret, man kan blive. Ja. Så det vil også være, hvis jeg kun måtte vælge en, så vil jeg nok
kører noget, der følger MSC World. Ja. Så, men altså, så snart man laver en afstemning på Instagram, så bliver det selvfølgelig nok lidt vildere end det. Faktisk meget sjovt, da jeg var nede, og jeg har lige været nede og møde Osman i Dubai, og der gik vi faktisk også her. Lige der? Ja, her i det her område her. Faktisk, vi mødtes her omkring, der er det der, hvor du står bla. Kørte der så også nogle biler der? Lamborghini, Huracan og så videre, det kørte der mange gange. De holdt også parkeret. Det ser man ikke så mange af her i kolde Danmark. Nej. Normalt plejer det altid at være rigtig meget sol her i Dubai, men lige når jeg vælger at filme, så er der overskyet. Men det er stadig en flot dag. Dejlig varm dag. Så er næste møde overstået. Det sidste møde, der skal jeg køre lidt, så nu skal jeg lige over til bilen igen. Det er faktisk rigtig godt, at der ikke er sol, fordi så slipper jeg for at være svedig. Jeg var lidt bange for, at jeg ville komme svedig til et møde, men det slipper jeg for nu. Jeg kan se, at der allerede er mere end 2.000 af jer, der har stemt, og det er meget tæt. Men jeg venter lige 10 minutter mere til at nå over til bilen, og så skal jeg nok købe nogle aktier der. Indtil videre har det været en super god dag og en meget vellykket dag, så det er rigtig godt. God dag, positiv dag. Det kan vi godt lide. Ej, hvor er det dejligt at komme ind i bilen, tænde for aircondition og tænde for køl i sæderne. Jeg kan simpelthen ikke glemme det der Paris-jul, der var der lige før. Ja. Det her ved man ikke først. Jeg tror, det er det største, jeg nogensinde har set. Det er 250 meter højt. Det er sådan kæmpe kupler. Jeg har lige været nede. Der er det. Det der? Ja. Det er verdens største Paris-jul. Så kan du sidde, og så tager det 45 minutter og køre rundt. Ja. Så kører den bare sådan et trin. Det ville være godt til vloggen, hvis han lige tog en tur derop. Ja. Jeg har faktisk hørt, at hans søn gerne vil op. Okay. Men han har højdeskræk. Nå, jo. Men det har vi nødt til. Og der hjalp jeg ham med at komme i gang med at investere i aktier. Jeg satte hans aktieportefølje op, og så satte jeg også hans kryptovaluta har, og der skulle vi lige planlægge, hvad der skulle ske. Ej, hvor er det dejligt at komme ind i bilen, tænde for aircondition og tænde for køl i sæderne. Her i Dubai, der bruger vi ikke varme i sæderne. Det har jeg også i bilen, men køl i sæderne er rigtig, rigtig meget værd. Men jeg var til 2 møder i dag. Det ene, det var et møde med en kunde, som jeg allerede har, og der skulle vi lige planlægge, hvad der skulle ske over de næste par måneder, planlægge noget markedsføringsstrategi osv. Og den anden person, jeg var til møde med, fik jeg heldigvis lukket. Det var en aftale, der giver mig 70.000 kr. Om måneden, så det var en god aftale, den er lidt større end dem, jeg plejer at lave normalt. Det viser lidt, hvor vigtigt det er netværk nogle gange, for den her kunde, den fik jeg, fordi at jeg havde hjulpet en anden person. Jeg var hans mentor for cirka 2 år siden her i Dubai, og der hjalp jeg ham med at komme i gang med at investere i aktier. Jeg satte hans aktieportefølje op, og så satte jeg også hans kryptoportefølje op. Og det er gået rigtig godt for ham, for hans portefølje er nu over 1 million dirham værd, det vil sige, det er 1,8 millioner danske kroner værd, og det skete på 2 år. Han fik også ret meget blod på tanden, da han havde tjent de første 100.000, så begyndte han at investere helt vildt meget, og det er derfor, han har tjent så mange penge på det. Men fordi at jeg hjalp ham i gang, så henviste han mig til den her person, som er blevet min kunde nu, så det gælder om at hjælpe så mange som muligt, når du hjælper andre. Jeg synes, det er sjovt, fordi jeg troede, det han arbejdede med var at lave online markedsføring. Mm. Men her der lyder som om, han også laver mentoring i investering. Han har været mentor for en og hjulpet ham i gang med investering. Ja. Det kan jo måske også være en ven. Det er jo svært at sige, eller om det er noget, han gør for arbejdsmæssigt. Jeg tænker bare 70.000 om måneden virker vildt, hvis det er mentoring. Nå, men det var en kunde jo. Det var så en kunde. Det var en kunde. Men det er online marketing. Så. Det vil jeg antage. Fordi en kunde kan jo også være en, man... Altså, man er også en kunde, hvis man betaler for at få hjælp til at starte en aktieportefølje op. Det kan det sagtens være. Men så virker det som ret mange penge. Uanset hvad i hvert fald, så er jeg helt enig i, hvad Osman siger med det her med netværk af guld. Det er også personligt noget, der har hjulpet mig helt vildt meget. Både næsten alle mine jobs har jeg fået gennem netværk, og man ved virkelig aldrig, hvornår at en person måske taler videre til den næste og så videre, så det kan hurtigt sprede sig og have den her effekt, ligesom ringe i en sø. Og især netværk i Dubai, hvor at man pludselig kan løbe ind i, at en man kender en, der har mange rigtig, penge. Rigtig, rigtig mange penge. Ja. Jo flere penge en kunde har, jo flere penge kan man også tage, eller tage for sin service. Så kommer der som regel noget godt ud af det. For mig er det selvfølgelig rigtig godt, for nu har jeg fået en ny kunde ind, som jeg kan hjælpe med at lave online markedsføring de næste 6 måneder. Og jeg har også hjulpet en person i gang med at investere i aktier og krypto, og han har tjent rigtig mange penge på det. Og jeg elsker at hjælpe folk i gang med at planlægge deres økonomi, investere i aktier og krypto, og det er også derfor, jeg hjælper ham. Han har jo selvfølgelig betalt en lille smule for det, for jeg har jo brugt meget tid på ham, men de penge, han har tjent på det, er meget mere end det, han har betalt mig. Så super godt. Det gælder om at hjælpe så mange som muligt og prøve at gøre det på en måde, så de begge får noget ud af det. Lad os se, hvilken aktie I synes, at jeg skal købe. Der er 2.754, der er stemt. Afstemningen er faktisk rimelig lige. 46% siger, at jeg skal købe iShares MSCI World,
og 54% siger, at jeg skal købe Automation Robotics, så derfor køber jeg selvfølgelig den for 50.000 kroner nu. Jeg ved selvfølgelig ikke, om I kan se det her på skærmen, ellers så optager jeg det lige, så kan jeg måske lægge det ind bagefter. Men jeg køber 520 styks til 6.600 euro og trykker på køb. Og så trykker vi køb igen. Og din ordre er udført. Så er den købt, og den kan vi også se her. Den er nu købt. Nu vil jeg skynde mig over til det sidste møde, så skal jeg hjem, og så skal jeg forhåbentlig nå at træne, hvis jeg kan nå det. Og så køber jeg de sidste aktier for i dag. Okay, så indtil videre har jeg faktisk kun købt ETF'er. Mm. Så iShares SP500 og iShares Automation and Robotics. Så ikke nogen enkelt aktier indtil videre? Nej, jeg tog godt nok fejl i forhold til... Jeg troede, at det ville være sådan vildt og action... præget på grund af den måde, videoen var lavet på. Ja, men det er også fedt, at han egentlig bare holder stik i. Jeg ved, at også fra hans andre videoer, at han investerer mest i de her passive indeksfonde. Mm. Så dejligt at se, at... Ja. Der er bygninger, og der er også lige en Lamborghini derovre. Okay, jeg er lige nået hjem, men på vej herhen, så fik jeg lige aftalt et nyt møde med en ny person. Det er en kunde, jeg har i forvejen, men jeg prøver altid at samle alle møder på en dag, så... Det her møde, det er først om 40 minutter, så jeg har lige 10 minutter, hvor jeg lige kan vise jer rundt her i det her område, hvor jeg bor. Og vise jer en lille bitte smule, det vil sige vores pool og sådan nogle andre ting. Jeg kan ikke nå så meget, for jeg har ikke så meget tid. Jeg laver en house tour på et andet tidspunkt, men i de her 10 minutter, jeg lige har, skynder jeg mig lige at vise så meget, jeg kan nå. Og så tager jeg så mødet, kommer hjem bagefter. Hvis jeg kan nå det, så vil jeg stadig gerne træne. Hvis jeg ikke kan nå det, er det bare ærgerligt. Og så køber jeg de sidste aktier i den her video. Altså virkelig spændende at se, om han når at træne eller ej. Det er sådan en cliffhanger gennem hele videoen. Når han at træne, eller når han ikke at træne. Det glæder jeg mig til at se. Det her er den lille gård, der er her, hvor vi bor. Her er poolen, man kan se Dubai i baggrunden. Eller vi bor så i Dubai, men man kan se byen af Dubai i baggrunden. Og sådan her ser poolområdet ud. Meget hyggeligt. Og vandet er selvfølgelig dejligt varmt, fordi der er varmt her. Det er cirka 28 grader i dag. Her er den lille børnepool her. Og så er der endnu en pool lige her. Og altså lige... Er det en pool? Det ligner, det er sådan 10 cm. Det må være sådan noget soppevand. Ja. Men det er altså... godt nok, altså, det der ligner, at han er på et hotel. Ja. Men det er der, han bor. Mega lækkert ud. Jeg vil gerne have en pool. En børnepool, som er opvarmet. Og herover. Er der en fin lille legeplads, så hvis man er et barn, så kan man komme her og lege. Men det er et rigtig hyggeligt område. Jeg bruger ikke poolen særligt tit, for jeg arbejder jo rigtig meget. Men hvis man har lyst til at bruge poolen meget, så kan man jo komme herover. Det er virkelig sådan paradoksalt, ikke, det der med, at dem, der har adgang til en pool, som alle gerne vil være i, Det er dem, der ikke bruger den, fordi de arbejder i stedet for at bade. Ja. Så. Det er sådan tit, altså folk, du ved, man vil gerne have det, man ikke kan få, eller det uopnåelige. Mm. Og når man så får de ting, man gerne vil have, så tit så glemmer man dem også. Ja. Altså når man flytter et andet sted hen, og så alle de ting, der er rundt omkring en, det glemmer man at bruge, fordi nu kan man bruge det hele tiden, ja. Og så er det ikke sjovt længere. Og sådan er det faktisk tit, det er en rigtig god øvelse, når man gerne... Hvis man sidder måske og føler, at ens liv ikke er, som man gerne vil have det, eller der man sidder og tænker på, at jeg skal også bare have den der Lamborghini, som man viser, eller et eller andet, jamen det er faktisk tanken om at få det, som er det, der giver sådan mest glæde, eller hvad kan man sige, når man tit der selve købe noget, eller få noget, jamen, så bliver det meget hurtigt normalt igen. Så mit bedste tip, det er bare at nyde de omgivelser og den situation, man er i, og så altså få det bedste ud af det. Så vil jeg også gå efter mere, men lad være med at... Ja, kun leve i den der fremtid om, at det hele bliver bedre, når man får en pool eller når man får et eller andet, fordi det gør det ikke. Og så prøv at være opmærksom på det med, om drømmen inde i hovedet, det i virkeligheden bare er et moment. Altså ofte så er det sådan noget med, det er tanken om et splitsekund kort øjeblik, hvor man sidder i Lamborghinien og har en eller anden bestemt vind og noget bestemt musik. Mm. Eller man køber et friluftsbad og en træhytte og flytter langt ud i naturen og sidder og nyder morgenkaffen. Altså alle de her konkrete scenarier, som kun var et enkelt eller to sekunder, det kan man i princippet gøre meget billigere. Man kan bare leje det, altså leje en bil, eller tage i sommerhus, ikke? Og så kan man få den oplevelse. Det er ikke sikkert, at man behøver selv at købe en swimmingpool for at få en oplevelse i en swimmingpool. Man kan bare tage hen til et sted, hvor der er en. Jeg har gjort det med de superbiler, som en klub, hvis man viser dernede i Dubai, han viste den Ferrari California, det var den første Ferrari, jeg kørte i. Jeg kørte en del andre også senere hen. Det kostede mig nogle 1.000 kroner,
men det givet mig alle de der små momenter, eller de der øjeblikke, som jeg i hvert fald drømte om, uden at det har kostet mig særlig meget, og det har heller ikke givet mig alt det sådan forpligtelse og ansvar og alle de ekstra omkostninger, der er ved, hvis man skulle eje de her ting. Jeg har badet en gang. Det er det godt nok en dejlig dag. I dag. Prøv at se, hvad godt vejret er herude. Dubai vejret i november måned. Og hernede på vores anden balkon, der sidder Heppe og læser sin bog. I Dubai er der ikke særlig mange grønne områder, men det her område, hvor vi bor, der er meget grønt. Og det er faktisk også derfor, vi valgte at bo her. Blandt andet derfor, vi valgte at bo her. Amirs skole er lige herovre, altså 2 minutter fra, hvor jeg er nu. Og vores altan er lige heroppe. Jeg ved ikke, om man kan se den. Men der er en masse søer her. Og rigtig mange forskellige palmer og en masse grønt. Og det betyder rigtig meget, når man bor i en ørken, at der er lidt grønt. Men altså, de her søer, det gør lidt mere sådan, at det ikke føles som om, at vi bor i en ørken. Ja, og som jeg sagde før, så er det selvfølgelig derfor, vi valgte at bo her. Det virker lidt mere eksotisk, end hvis der bare var gult over det hele. Og gult over det hele er der mange steder i Dubai. Det her, det fortsætter sådan cirka 2 kilometer lige ud. Der er bare en masse søer og en masse grønt. Og så er der nogle legepladser ude i siden. Og nogle forskellige fitnessredskaber. Jeg håber, at I synes, at det var interessant at se nogle af de ting, der er her, hvor jeg bor. Hvis du synes det, så giv lige videoen et like. Og nu så skal jeg afsted til mødet. En af de ting, man hurtigt bliver vant til, når man bor her i Dubai, det er alle de meget dyre biler. Altså det her, det er selvfølgelig alle mine naboer, men stort set alle sammen har rimelig dyre biler, som I kan se. En Porsche her. Eller jeg kan også godt lide den der Ford Mustang. Nu er den ikke voldsomt dyr, men jeg kan godt lide den. Lidt blå og rød BMW. Den er også meget fed, den her 6-serie. Lidt Mercedes, SUV, BMW SUV, Mercedes SUV. Og så er der selvfølgelig min Porsche Cayenne GTS. Okay, så er jeg hjemme efter en rimelig lang dag. Det er også derfor, jeg prøver at samle alle møder på én dag, fordi så kan jeg være produktiv de andre dage. Så nogle dage som i dag, der når jeg ikke så meget andet end møder. Jeg har lige nogle ting, jeg gerne vil snakke med jer om at sige til jer, inden at vi køber de sidste aktier for 50.000. Det første, jeg gerne lige vil sige, det er at lade være med at købe de her aktier, bare fordi jeg har købt dem. Det er sådan, at jeg investerer ud fra den risikoprofil, jeg har, ud fra hvad jeg selv tror, jeg vil stige i fremtiden. Jeg prøver også at diversificere så meget som muligt, fordi jeg har rigtig, rigtig mange penge investeret, over 10 millioner, og derfor så vil jeg gerne have, at der er en god risikoprofil igennem hele min portefølje. Så lad være med bare at gå ud og købe de samme aktier, jeg har købt. Jeg gør det jo af en grund, og udover det, så rent skattemæssigt, så giver det mening for mig at købe på den her måde. Det er jo ikke sikkert, at det også giver mening for dig rent skattemæssigt at købe på den samme måde, som jeg gør det. Jeg har investeret igennem en 13-14 år er det snart, og derfor så har jeg selvfølgelig rigtig meget erfaring med det her. Jeg ved godt, hvilken risikoprofil jeg er villig til at tage. Og hvis du gør det samme som mig, og der sker et eller andet i markedet, at der kommer en ny omgang corona eller en ny finanskrise, så ved du ikke, hvordan du skal håndtere det. Det gør jeg, for jeg har prøvet det før, og ud fra det, så investerer jeg. Der er netop det her, han siger med skattebetalingerne. Det er ret relevant, fordi det vi kunne se, han købte, det var, han købte de her iShares-fonde. iShares Core S&P 500 og iShares Information Robotics. Ja. Og det er udenlandske ETF'er, som egentlig i Danmark bliver lagerbeskattet. Og jeg tror i Dubai, jeg ved faktisk ikke, hvordan det er, men er der, muligvis er der 0% skat på, på investeringer. På det hele. Så jeg kan også se, at han... Så er det jo lige meget om noget bliver lagerbeskattet eller realisationsbeskattet, hvis der ikke er nogen skat. 100%. Så Dubai, jeg ved, der er jo 0 skat på både på aktieindkomst, på personlig indkomst, på virksomhedsindkomst. Du betaler kun 5% i moms. Derfor giver det super god mening for Osman at købe det ETF'er, fordi de har lavere omkostninger end de danske alternativer. Men i Danmark, der kan det være en fordel, igen afhængig af, som Osman også nævner, at din tidshorisont og risikoprofil mere, at købe sådan de danske udgaver, fordi de så bliver beskattet efter realisationsprincippet. Og så skal du altså først betale skat, når du sælger dem. Hvorimod at Usmans, vil du have i Danmark, skulle betale skat hvert år. Ja, uanset om du sælger eller ej. Ja. Vi har slet ikke set, om han har fået trænet. Det kan være, han fortæller os det så. Vi har heller ikke set, om han har fået investeret de sidste 50.000. Nej, vi mangler 50.000. Jamen, det bliver investeret i. Jeg har allerede købt aktierne, så jeg kan ikke vise det øjeblik, hvor jeg rent faktisk går ind og køber aktierne, men det er jo så heldigt, at Nordnet gemmer alle ordre, så nu kan jeg bare gå ind og finde den frem, og så vise jeg den ordre, jeg lavede den dag. For så kan du se, hvad jeg har købt, og så kan vi lige få de sidste 50.000 med. De sidste aktier, jeg købte, er de her iShares Nasdaq 100, dem her lige her. Der har jeg jo som sagt også købt for ca. 50.000 kroner. Det vil lige se en gang. Jeg har købt for 6.611 euro. Okay. Så altså S&P 500, de 500 største amerikanske virksomheder, og så købte den Automation and Robotics, virksomheder inden for automatisation og robotter,
Og sådan, så købte den her Nasdaq 100, som jo det er primært tech-aktier, der er børsnoteret på Nasdaq-børsen. Og så har jeg valgt at købe den, der er hedged i forhold til euroen. Ja, umiddelbart. Det har jeg faktisk ikke set. Nej. Og det betyder jo, at den en gang typisk hver måned gør fondene det, at de ligesom optimerer det, eller de sikrer eurokursen i forhold til dollaren, sådan at du ikke er eksponeret imod alle udsving, der sker i dollaren konstant. Og det kan være en fordel for sådan nogen som os i Danmark, fordi at kronen, den har, der er fastkurspolitik set i forhold til euroen. Så på den måde, så kan det give mening, men jeg vil så sige, typisk så koster de hedgede fonde så også bare mere i årlige omkostninger. Ja. Så ja, jeg ved ikke helt, om det overhovedet det er værd, at man så også skal betale mere for ejer dem. Men det afhænger af, hvor meget dollaren svinger, og det er der ikke nogen, der ved. Måske han når at fortælle, hvorfor i de sidste 16 sekunder. Ja. Køb 630 af dem til kurs 10,48. Så det var 150.000 kroner, jeg brugte på at købe aktier, alt i alt. Hvis du godt kunne lide den her video, så husk at give videoen et stort like, fordi så kommer YouTube automatisk til at foreslå dig flere af mine videoer. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du så med. Vi ses. Okay, nu må jeg lige huske at give en like. Ja, jeg synes, det var en meget, meget interessant video. Fordi et anderledes take på at lave en investeringsvideo, hvor han tager os med rundt, man får lov at se lidt af hans liv, og hvor han bor, samtidig med, men også, man kan sige, man lærer måske ikke så meget af den, fordi han forklarer jo som sagt ikke så meget om de her fonde, men man får i hvert fald inspiration til, hvad man selv kan kigge nærmere ind i. Ja. Og jeg håber også, at vores kommentarer måske har kunne hjælpe lidt bedre til at forstå, hvad det egentlig var, han købte i den her video. Ja. Så alene de her udenlandske ETF'er, husk, at de alle sammen bliver beskattet efter lærerprincippet, så man skal altså her i Danmark betale skat af dem hvert år. Men ellers jo rigtig fornuftigt, at han investerer i de her. Vi fik begge to måske ret en ud af tre. Nej, jeg gættede på godt nok kun tech. Den sidste. Ja, det er Nasdaq, ja. Så vi fik begge to en ud af tre. Men jo rigtig fornuftig investor, Usman er, altså investerer i hvert fald i dag primært, eller alene, kun i indeksfonde. Jeg ved, at han også har lidt enkelt aktie, som man tidligere har vist, men altså en stor del i indeksfonde, det gør også, at man får en mere balanceret portefølje. Du vil se mindre udsving, for eksempel man kan sige, til sammenligning, så har vi jo kigget flere gange på Johnny Gade på begge vores kanaler, og der er Johnny Gade, han investerer alene i enkeltaktier, og det er altså derfor, vi ser de her kæmpestore udsving, hvor at Johnnys portefølje måske falder eller stiger 30% på en enkelt måned. Det sker meget, meget sjældent, når man investerer i de her store fonde. Så tusind tak, fordi I kiggede med. I må have det rigtig godt, indtil vi ses igen på internettet. Yes.